5 sorelles. Sorelles med gedambalaya. Og med siden til det. Cinco sorelles y que tan balay, camaiche. Oisuki Churan. Det næste vi skal lave, det er kibedashi. Vi skal lave genomreje kibedashi, og vi skal gå et skridt i kibedashi. Lige først, så når vi skal ned i kibedashi, så skal vi have tæerne til at pege fremad, og vi skal synke godt ned, samtidig med at vi presser knæene ud og sørger for at rette kroppen op. Og når vi går ned i kibedashi, så fuldstændig som vi lige har lavet i senkusodashi, så laver vi en genambalaje, men det vi laver i kibedashi foregår til siden, så derfor er vores genambalaje til siden. Og herfra skal vi så kunne gå et skridt i den retning, hvor vi har lavet genambalaje, så vi kan sige, der hvor hånden er, den viser vejen til næste skridt. Så heroppe fra skal jeg lave genambalaje, trækker hånden op til skulderen, twister kroppen, og laver genombalaje, holder hovedet mod den side, hvor, eller til den side, hvor vi har lavet genombalaje, så vi hele tiden kigger den vej, og så går vi et skridt ved at lade det bagerste ben krydse frem foran, og så søger vi frem i stillingen igen. Og hvis vi prøver at lave det til siden, så laver vi genombalaje, kommer ud i kibedashi, presser knæene ud, kommer godt ned i stillingen, krydser bagerste ben over og rykker frem. Vigtig ting er, at vi sørger for, at vi ikke rejser os op. Så hvis jeg går skridt tilbage, så jeg skynder mig at sige, at det her det er forbudt. Det må ikke være op og ned. Men herfra kan vi vende rundt og gå til den anden side, så hvis man ikke har så meget plads, så behøver man ikke at gå 4 gange den ene vej. Man kan gå et skridt, vende rundt, så skal vi huske at holde højden, når vi går frem og tilbage.
Godt, så skal vi lave stående maikini. Så spark, hvor vi rammer med fodpuden. Så vi kan enten stille os med samlede fødder, eller meget let spredte ben. Det kan være en god idé at bukke en lille smule ned i benene, sådan så vi ikke står på helt strakte ben, men lige let bukket her. Så først højre ben, tag hænderne ud til siden for at holde balance, og til at starte med, så kan vi øve at lige løfte benet, så knæet op, og samtidig med at vi løfter benet og får knæet op, så sørger vi for, at tæerne peger lige fremad. Hvis jeg stiller mig til siden, så løfter vi benet, og tæerne peger lige fremad. Tæerne er løftet, men fodpuden peger fremad, så foden hænger slankt ned. Så viser forfra igen, benet op og ned. Op og ned. Til at starte med, kan det være en god øvelse til lige at mærke, om man har balancen, om man står og er nødt til at bruge armene her for at genvinde balancen. Så prøv så vidt muligt herfra, og derfor er det en god idé at lige bukke lidt i benene, at få knæet op, skiftevis højre og venstre. Og se fra siden, højre og venstre. Når vi så har gjort det, så skal vi sparke, og med højre ben igen fokus af benet er op, knæet er oppe, låret er minimum vandret, så der skal lige kunne stå en kop af mor og fars kaffe. Så når vi har løftet benet, knæet peger fremad, så sparker vi og trækker benet tilbage, holder balancen og sætter foden ned. Så knæet op, strækker benet, trækker det tilbage og sætter foden ned igen. Hvis vi tager det fra siden, op med knæet, strækker benet, foden tilbage og ned igen. Så op, ud og ned. Og vi kan sige, at vi skal ramme os selv bag, og vi skal ramme os selv bag, inden vi sætter foden ned. Vi tager det til den anden side. Op, ud, ned. Op, ud og ned. Godt. Så skal vi jo lære at binde vores bælte. Det er jo en vigtig ting, fordi vi skal jo have noget til at holde vores bukser op med. Og det er jo ikke så godt, hvis vi har gået 3 skridt til træningen, så falder bæltet af, og bukserne falder ned. Så det er lidt vigtigt, at vi kan binde vores bælte. Så hvis jeg starter med at tage mit bælte af her, så tager vi vores bælte. Se, jeg har været heldig, jeg har fået sådan et fint nyt bælte. Og når I har jo også lige fået nye bælter, så de er sikkert lige så stive, som mit bælte er. Men man starter med at, ligesom at dele bæltet, så det er 2 lige lange snipper. Så lægger man folden lige ved navlen, kører det rundt om kroppen en gang, og kører det frem igen. Så har vi 2 lige lange snipper, og jeg lægger den højre snip inderst, lægger den venstre henover, så tager jeg den, der nu er blevet til den højre snip, og trækker ind igennem hele vejen rundt. Og så tager jeg den højre snip igen og lægger hen over den venstre snip og trækker sammen. Og så skulle jeg gerne have 2 snipper, der er lige lange. Og hvis I kigger på mit bælte, så kan man måske lige fornemme, at der er en pilespids. Så når min knude er bundet rigtigt, så har jeg en pil her, der peger til venstre, den side, hvor klubmærket og hjertet også sidder. Det næste, vi skal, det er, at vi træner karate som en japansk kampsport. Og derfor, som vi jo allerede har oplevet, så er nogle af udtrykkene, det foregår på japansk. Og meget af det, vi laver, laver vi på tælling, og det foregår også på japansk. Så derfor er det vigtigt at kunne genkende og kan gengive tallene på japansk. Så vi vil starte med at tælle til 5. Så 1, det er 1. 2, det er 9. 3, det er 3. 4, det er 4. Og 5, det er 5. Så 1, 9, 3, 4, 5. Meget ofte, når vi laver teknikker, så tæller vi enten til 5 eller til 10. Lidt afhængig af, hvor meget plads vi har, eller hvor meget vi laver. Og når vi så slutter med den sidste teknik,
Og det er ofte teknik nummer 5, som sagt, eller teknik nummer 10, så laver vi et kirøj. Så vi kan jo antage, at vi nu går frem og tilbage og laver nogle teknikker, så 1, 9, 3, 4, go, ayo! Så kom der et kirøj der. Godt. Det næste, vi skal lave, det er, at vi skal kæmpe. Og vi kæmper ved at lave det, vi kalder klapkumite. Og mange af jer har måske prøvet det før. Så her kommer Jesper Sensi og jeg i kampstilling, står over for hinanden, og vi sørger for ikke at stå alt for tæt på hinanden, fordi så er jeg jo til fare for mig selv, og det er nemt for Jesper Sensi at ramme mig. Og omvendt vil han heller ikke have, at jeg kommer for tæt på ham. Så en lidt fornuftig afstand. Og da vi skal klappe, så må vi her godt have lidt åbne hænder. Og reglerne er, at med den bagerste hånd, og den bagerste hånd, det er den, der ligger inde ved bælteknuden hos mig og hos Jesper Sensi. Og som I kan se, altså Jesper Sensi, han har valgt at være lidt fræk, for han står med den samme hånd fremme som mig. Og det kan gøre, at det måske bliver lidt svært for mig, men det finder vi ud af. Det kan også være, at det bliver svært for ham. Men den bagerste hånd, som er den, der ligger herinde, jeg står og vifter med den nu, den må man bruge, og nu viser jeg bare, til at komme ned og ramme på låret, på indersiden eller på ydersiden. Og den forreste hånd, den må man bruge op på skulderen. Så det, det drejer sig om, det er at sørge for at finde en afstand, hvor man ikke står for langt fra hinanden, og ikke står for tæt. Og I kan jo måske, det kan være, at I har en storebror, storesøster, lillebror, lillesøster eller morfar, som I kan tage ud, og så kan man stå her, og man må godt hoppe en lille smule, og så kan man prøve at komme ned og ramme. Og Jesper Sensi er meget sød, fordi jeg blottede min skulder her ved at komme ned, og nej, han fik mig, før jeg fik ham. Så det, det drejer sig om, det er hele tiden at prøve at lege med hinanden. Det næste, vi skal, det er, at vi skal arbejde lidt i vores kampstilling. Så hvis vi forestiller os en sengosudashi, som vi lige har lavet, tænker, den er meget lang, og der er jeg meget langt nede, så der bliver jeg måske lidt langsom. Så trækker jeg den forreste fod cirka et skridt tilbage, og i stedet for at stå med den ene hånd nede som en genomrej og den anden i hoften, så tager jeg begge mine hænder op foran kroppen. Så hvis jeg ligesom viser det til siden også, vi havde sengosudashi, som vi lavede før, trækker en lille smule tilbage, og sørger for, at på det bagerste ben, der er det lidt bukket, så har jeg noget spænding i mit ben, så jeg kan sætte fra og kan komme frem. Det næste, vi skal lave, det er, at vi skal støde herfra, og vi skal støde gyakusuki. Og gyaku, det betyder modsat, og det vil sige, at jeg går bare frem med det forreste ben, og så støder jeg med den modsatte hånd. Så jeg glider frem på det forreste ben, og så støder jeg med den modsatte hånd. Så herfra trækker frem og støder, og trækker tilbage. Trækker frem og støder, og trækker tilbage. Når jeg skubber frem med det bagerste ben, så bruger jeg min hofte til ligesom at tviste kroppen fremad, og så bliver min arm meget længere. Hvis jeg viser det fra siden, så står vi i kampstillingen her, og som jeg lige sagde, vi stemmer fra på det bagerste ben, så vi kommer godt frem, samtidig med at jeg twister i hoften og støder med den bagerste arm. Og trækker op igen. Så frem og støde og tilbage. Frem og støde og tilbage. Og til den anden side, fuldstændig det samme princip, trækker frem og støder og trækker tilbage. Og I kan nok se, hvis jeg ikke twister i min hofte, så kan det godt være, at jeg kommer langt frem. Men så støder jeg her, og jeg har glemt at dreje i min hofte, så er min hånd der. Men hvis jeg drejer i hoften, så bliver min arm lige pludselig sådan et stykke længere. Og det er det, der kan være hele forskellen på, om jeg kan ramme min modstander, eller om han bare står og griner af mig og vinker lidt. Godt. Så skal vi til at lære kata. Og den første kata, vi skal lære, den hedder Heian Shodan. Kata er delt op i nogle sekvenser, og i dag der skal vi arbejde med at lære den første sekvens. Jeg vil først vise den med fronten mod kameraet, og bagefter vil jeg vise den med ryggen til. Fordi når jeg laver den med ryggen til,
det er jo den vej, som I skal lave den. Men for I kan se, hvad jeg gør med mine hænder, så vil jeg først lige vise den med front mod kameraet. Så vi starter herfra og skal gå til venstre. Når jeg har stødt øjsiki, så rejser jeg mig op igen. Jeg holder armen oppe. Så skal jeg dreje ud til højre og lave genomrejse. Så jeg twister på samme måde, trækker hånden op, jeg lader den og træder frem og laver genomrejse. Så skal jeg trække hånden tilbage samtidig med at rejse mig op og slår som med en hammer. Og herfra går jeg frem og støder. Så trækker jeg tilbage til centerlinjen, og jamen, så er sekvensen færdig. Så jeg prøver lige at vise den uden at tale samtidig.